noget, der skriver du dine fejl. Det er egentlig så vigtigt i dag. Så, mit navn det er Smeden, og jeg er 32 år gammel, og jeg har lige underskrevet en kontrakt med Carmen Records. Kontrakten er underskrevet, men jeg behøver ikke kigge på den. Jeg er ikke en audio-tune rapper, ikke en thug eller cool rapper. Har aldrig skudt nogen eller slået nogen ihjel. Jeg er bare en dope rapper, der vinker konkurrencen på vel. Jeg er lige blevet færdig med min EP, som jeg har lavet i samarbejde med Ego Trip Beats, og der kommer noget release party den 15. maj. Selve releasen er mandag den 11. maj. Og der kommer noget release, som sagt, den 15. maj på Børneteatret på Christiania. Ja, udover det, så skal jeg til at i gang med et længere projekt sammen med Ego og resten af Karma, som jeg ikke rigtig kan røbe mere om. Men jeg skal holde ved, fordi det bliver så godt. Konkurrencen må være kogt i hovedet, hvis de nogensinde troede, de kunne få.